Jeg skal starte en RTG op, skal på YouTube, det her det bliver episode 1. Meget, meget simpelt. Vi har en Road to Glory, og den skal vi egentlig bare spille sammen med Rasmus Højlund. Altså, herren på holdet, ikke? Så vi kommer til at spille en helt normal Road to Glory, men vi har altså nogle missioner at klare ved siden af. Og dem kan vi jo lige gå igennem sammen, hvis det skulle være. Bare lige for at se, jeg har netop lige fået cooket lidt her, chat. Ah, så er vi ligesom klar, ikke? Så vi har nogle ting, vi skal have nået i løbet af året ved siden af, som sagt. Hovedprincippet ved den her serie er egentlig bare, det er en normal Road to Glory. Men vi har Højlund som main character. Så den første ting, det er jo, at Højlund skal altid være i startelveren. Selvfølgelig skal han det. I alle online-kampe. Fordi det skal lige siges, at alle de her missioner bliver kun klaret ud for online-kampe. Det vil sige, at vi kan ikke bare gå ind i squadballs og spamme tingene. Hvis vi starter ude i venstre siden, så har vi de forskellige missioner til. Vi skal score 1000 mål med Højlund. Vi skal have lavet 500 assist. Vi skal have 100 mål med ham uden for feltet. Vi skal have 100 hattricks. Vi skal pakke Højlund. Så skal vi pakke alle versioner af Højlund. Så det vil sige i løbet af året, hvis han får inform, team of the season, sådan noget lignende, så skal vi selvfølgelig gå efter at pakke ham. Vi skal prøve at komme op i elite division. Eller vi skal prøve. Vi skal op i elite division. Vi skal prøve at få 13 ud af 15 sejre i champs. Så skal vi prøve at få 15 ud af 15 sejre i champs. Der er også nogle af dem, der er lidt umuligt, men jeg gider heller ikke have, at de alle sammen bliver klaret inden for uge, vel? Så skal vi pakke alle danske spillere. Det er jo så alle de danske spillere, I kan se hernede. Jeg kommer til at opdatere listen herunder af de kort, vi skal gå efter pack. Så hvis der er en, der får en inform, så rører den ned herunder. Som I kan se, den seneste, det er jo så, Pernille Hardolf, hun har, der er røget ind som inform for eksempel, ikke? Så skal vi, få Højlund med i en episode på et eller andet tidspunkt. Lad os gå efter det. Lad os have det som en mission. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi undgå at cancel sammen, ligesom JK han gjorde. Så det er egentlig missionerne. Og hernede, der skal vi gå efter at pack de her danske spillere i løbet af året. Total standard Road to Glory. Men egentlig bare lige med Højlund i fokus. Lad os springe ind i det. Okay, vi snor Brasil. De fleste går Brasil, vi snor Brasil. Okay, hvis vi lige... Wow, man får mange brasilianere. Er du sindssygt? Altså, hvis vi får Højlund nu, ikke? Det er faktisk vores første opgave. Vores første opgave, det er jo rent faktisk at få Højlund ind på holdet. Okay, vi tager Russo. Hvad starter man med her? Jeg har jo vitterligt intet. Bro, det eneste, jeg vil kan gøre... Spørgsmålet er, om vi burde bare klare objektiv nu. Altså sådan en squad battles objektiv eller et eller andet. Sådan få en 100k-pakke eller et eller andet. Moments er faktisk et good shout. Men jeg kan bare godt at have nogle coins ind. En stjerne, så køb den til en stjerne, så får du en tradable 7,5k-pakke. Okay, fordi så kan vi faktisk også få købt Højlund jo. Skal vi bare starte med de grundlæggende? Er de her ikke sjovere at klare? Så lad os da starte med moments, og lad os da lige få nogle Bro, hvad er det her for en kameravinkel? Jamen, jeg er så varm. Jeg er så varm, chat. Jeg er så varm. Kom nu. Nå, chat. Første pakke på accounten. Let's get it. Let's get it. Inden vi får man bare lige sådan en fucking walkout her, eller et eller andet nice, ikke? Offensiv med Holland. Er det, hvad fanden han hedder? Det er ikke Bergvejen, er det? Hvad Twente? Nå, jeg tror rent... Hey, yo! Hey, vi chiller! Vi chiller! Stein, kom nu lidt! Jeg troede, det var fucking Saudi-logo, det der. Kom nu, Stein! Så er vi ligesom i gang der. Wow! Wow! Wow, burde jeg gemme noget der? Premier League burde jeg faktisk gemme. Gult net. Low-key fight. Low-key fight. Det der kan jeg ikke bruge til noget. Det der kan jeg ikke bruge til noget. Det der kan jeg ikke bruge til noget. Og ham der kan jeg ikke bruge. Han går ikke for noget. Han går ikke for noget. Vi kvikseller! Bro, vi har allerede 11k! Kom nu lidt, chat! Vi er brandvarme jo! Altså... Wow, nå, så ved I jo godt, hvad vi skal ind og gøre, chat. Vi skal jo selvfølgelig ind og købe the main guy, Rasmus. Kom nu lidt. Så er vi ligesom i gang. Der kommer masser af nye til nu, men vi har Rasmus Højlund in the club. Ja tak, chat. Og så skal vi selvfølgelig bare bygge videre på ham. Selvfølgelig så skal vi også lave evolution og alt det der fisk, der er ud af ham. Det kommer selvfølgelig. Men fremragende senere jo. Så er Højlund ligesom klar til at performe til folk, de nye, der lige er kommet ind. Så skal vi have Højlund med en episode. Højlund, jeg ved, du ser det første afsnit her. Jeg ved det. Så ikke spil dum nu. Ærligt talt. Det var lige straight up, det ikke var ham. Hey, vi må gerne tro ham jo. Games to game, ærligt talt. Men vi kommer heller ikke til at kunne klare alle moments, kan man lige til at tænke på. Fordi det kræver jo trods alt en vis rating på et eller andet tidspunkt. Eller er det først, når vi kommer virkelig langt op? Eller så kunne vi jo faktisk for de der 10k allerede købe et starterhold. Altså, er det ikke noget med markedet ret lavt nu? Eller er det først klokken 7, det sådan bliver... Ærligt, vi køber den. Okay. Så hvad må vi bruge? Vi må bruge 1000 coins cirka per... Er det bare fuld Premier League hold, vi skal prøve at køre? Joe Felix med 5 stjerner. Den chat, der er allerede solgt. Det må jeg altså bare sige. Vi kører bare fuld Chelsea hold, jo. Okay, Joe Felix. Kom nu. Vi skal have nogle midtbanespillere. Jeg tænker sådan... Vi skal bare lige kan sådan have en blanding her. Kunja kunne være varm på 10'er. Han ser faktisk ud til at have et varmt kort. Åh ja. Ærligt. Okay, så Nunez. Hvad hvis vi sagde Nunez, Kunja på Cam i 4-3-3-4? Eller, Joe Linton koster alligevel 8k. Fuck, der kom lige pludselig sindssyge springere. Og så var det Caicedo, vi gik med. Lascelles. What? Har han 40 pace? Hvad har han lavet? Jeg sværger, han har ikke altid været så langsom. Føler lidt en temper. Jeg føler en temper sammen med...
Sammen med Bassi. Hallo, Bassi har sgu da varmt nok kort. Ja. Ved du, at det gør vi? Det er ikke, fordi man har sådan et stort krav herover, har jeg lyst til at sige. Altså, der kunne man godt tage en som ham, der... Munus, eller hvad han hedder. For eksempel. Det bliver Munus, og så bliver det Robinson fra Fulham, der er en, der skriver. Hvad med så en Raja? Skal man lige være lidt biased, og så tage Raja? Jeg kan godt tage Raja, jo. Jeg kan godt tage Raja. Chat, I kommer ikke til at se en video for mig, hvor jeg ikke er biased, jo. Så. Kom nu, vi har et hold. Vi har rent faktisk et hold i det første afsnit allerede. Det kan noget. Det kan jo rent faktisk noget, der hold. Den ene inform, den gjorde meget for mig, chat. Wow, så ruller vi jo. Så ruller drengene. Nu har jeg helt lyst til at spille online. Men det ved jeg ikke lige, hvor smart det vil være nu. Vi skal måske lige klare lidt flere moments, nu når vi trods alt kan. Nej, hvad er det, jeg laver? Hvad er det, jeg laver? Skyd. Nej. Hvorfor skal jeg være så uheldig? Kan vi få Esbjerg trøjen på? Det er tæt på, altså bro. Jeg ødelægger de her bots lige nu. Eller hvordan får jeg lige keeper noget her? Altså Onana, det er ligesom at se dig i virkeligheden jo. Hvem vil nogensinde lade en striker stå her og sådan stå stille? Bro, Onana, angrib mig. Oj. Onana, kom her. Kom. Prøv at se igen. Kom nu. Ja. Oh my god, jeg skulle lige til at sige, hvis jeg ikke havde scoret der, jeg havde gået seriøst i mig. Oj, vi har 60. Vi har samlet 60. Endelig. Så er vi klar, chat. Åh, det der moment, jeg har ventet på. Den kunne være vigtig. Verdens bedste streamer YouTube. Kom nu! Og nu er det nu, chat. Nu er det nu. Lige med den der lækre besked der skal vi åbne på RTG-account. Den første pakke, vi har grindet efter. Kan vi pakke nogle danske spillere? Hey, hvis vi lige kigger på nogle af vores missioner og nogle af de her spillere. Kan vi pakke nogle af de her spillere, chat? Jeg vil ikke klage. Er der noget, vi overhovedet kan klare i dag? Det vil bare være for nogle danskere, ikke? Ja, legit, det er bare for nogle danskere. Kom nu. Giv mig nu en walkout. Ja, walkout. Kom nu. Centerback. Spanien. Er det Paredes, eller hvad hun hedder? 88 rated? 88 rated tager jeg gerne. Jeg tager gerne en 88 rated. Ja, tak. Det tager vi gerne. Fornøjelse. Og det gør faktisk også, at vi kan klare flere moments, måske med et højere rated hold og lidt af hvert. Hey, we take that. Hvad har vi ellers i pakken? Koulibaly! Ey, han er sindssyg i Evolution. Og Jamal? Bro, jeg har jo fået masser af lege med her. Altså, er vi ikke enige om, det er en ret lækker, ret luksus pakke, det her? Ingen dansker, du... Nej, men det skal vi nok få i løbet af året. Men er de tra... Jeg troede, det var en tradable pakke! Jo! Jeg troede, det var en tradable! Så jeg tænkte bare, nå, vi kan bruge hende helt sikkert. Damn! Hvad går hun for? Nå, okay, så er det jo endnu mere huge! Så er det jo endnu mere huge, jo! Jamal er 3,4k. Jamen, det åbner lige pludselig virkelig gode muligheder til. Han går også for 650 kroner. What? Okay. Bare nok. Og Bassi kan vi jo erstatte. Okay. Nej, men altså, jeg føler, vi har cooket nu. Altså, første afsnit af RTG'en har vi jo cooket virkelig, virkelig godt. Jeg tænkte, om vi sådan skulle slutte første episode af med at spille noget Rivals chat. Bare lige få testet det. Vi anbefaler, at du spiller øjeblikket Squad Battles, før du spiller Rivals. Vil du stadig fortsætte? Bro, jeg er god nok. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad vi gør her med taktikker, hvis vi skal ind og try der. Okay, det er 10. division. Jeg burde jo kunne finde ud af 10. division. Okay, skal han være spydspids, eller skal han være måltyv? Denne spiller har et mål at score mål. Skyggeangrebet, det prøvede jeg noget draft, nemlig. Det var faktisk virkelig godt. Så tænker jeg, det der, det er fint. Prøv at, vi starter med det, så kan vi altid lære lidt. Vi skal bare i gang med at spille noget Rivals nu. Kramberg eller Joe Linton. Skulle man egentlig købe Joe Linton nu, når man har lidt flere coins? I stedet for Caicedo. Jeg føler faktisk godt, vi kan købe en Joe Linton. Jeg tror faktisk, vi køber en Joe Linton allerede. Jeg tror, vi går ud og laver en upgrade. Nu når vi har 8.000 coins, så går jeg godt med. Det kan ikke engang se. My bad. Bro, sikke et snipe. Sikke et snipe. Dyreste spiller på holdkort indtil videre, Joe Linton. Så kan vi nemlig lige gå ind i Evolution. Det kommer til at betale sig meget mere. Og så tager vi fra box til box. Kom nu, første Evolution. Ja, tak. Altså, Højlund bliver jo faktisk ikke vanvittigt god af det her. Bliver han plus 3 skud? Er han kun 77 skud lige nu? Okay, så kunne den faktisk være ret huge. Og jeg tænker også bare, indtil han får en inform, vi bliver nødt til at gøre ham så god som overhovedet muligt. Evolution så over det hele. Højlund Evolution. Nå ja, jeg kan sgu da ikke køre to aktive på en gang, så jeg kunne faktisk bare have ventet med Højlund. Hvilken div er du egentlig i? Bro. Division 10, så hvis vi kommer op, chat, i Elite Division, så har vi altså bare startet på bunden og bygger os hele vejen om. Damn, han kugger mig. Han kugger mig rent faktisk. Damn, godt rejer. Rasmus! Kom nu! Første base er Rasmus! Rasmus Højlund! Han er back. Eller han er bare faktisk. Han er faktisk bare. Han er igennem. Han gør det. Søde Ralle, han gør det. 2-0. Kom nu. Rasmus. Ligger lige til Joe Felix. Rundt om. Straffe. For det er ikke straffe. Oj. Assisten. Den tager vi jo med. Selvfølgelig gør vi det. 3-0. Vamos. Godt spillet.
Sød Ralle. Han er jo sindssyg. Han er jo rent faktisk sindssyg. Han har allerede scoret hat-trick på klubben. Kom nu lidt. Første kamp, og vi har allerede første hat-trick. Okay. Ej, Raja. Det var den dum rebound at give, det der. Nå. Øj, uden for feltet. Nej. Ej, den er så huge. Nå, men ey, vi starter stille og roligt ud. Højlund med en assist. Med tre basser. Hat-trick. Det giver lidt sig selv. What? Hvad er det for et hold, jeg møder? Ej, jeg møder Moani. Okay, så er det tryhard, chat. Så er det tryhard. Ja, vi følger ikke med. Bare se, han ser sgu lidt tung ud der. Det må være ærligt at sige. God bold. Smækker vi den. Tempten. Højlund. Ja, tak. Edit. Højlund. Ah, jeg ventede på, at han kom ud med keeperen, så jeg kunne chippe den. Pis. Nej, jo, Sjov Felix. Yeah. Bro, en afslutning af Kunja, de er flyvende, det her hold jo. Damn. Ja, Højlund. Han er jo kold. Kold mand, kold verden. Den skal vi straf. Ah, men altså, hvorfor? Jeg ser jo endda, han rykker keeperen. Okay. Vi får jo også bare gaver lige nu. Vi synes mulighed for at få endnu et hat-trick til Højlund. Lad os gøre det på den koldeste måde, der findes i verden. Kom nu, Ralle. Kom nu. Lige en pause endda. Kom så, Colomani. Gør din ting. Nej. Hvorfor er det mine timber? What? Den prøver at løbe automatisk hen til spilleren, selvom jeg ikke bedte om det. To rivalskampe, to sejre. Hvad har vi nu? 6 mål, ja. 1 assist. Og arbejder med 2 hattricks allerede. Så ser han ligesom i gang. Så højler han ligesom i gang. Ser det ikke okay ud? 6 ud af 1000. 1 assist ud af 500. Og så 2 hattricks ud af 100 nu. Er nu noget? Efter det første afsnit, RTG'en, så vender vi tilbage meget, meget snart igen. Til folk, der ser med på YouTube. I må meget gerne smide like. I må meget gerne trykke subscribe. Skriv nogle kommentarer for, hvad vi skal lave i den her RTG. Hvad I føler, der er bedst for, at vi bliver klar til den første champs trods alt. Det er nok den vigtigste. Tak for at sidde med. Kæmpe fornøjelse. Ses vi i næste video. Peace.